Velkommen til Rosas podcast og episoden Hjælpekunst i det vejledende paradigme. Psykolog Dorte Birkmose deler i bogen Mennesket er motiveret hjælpekunstens metoder ind i tre paradigmer. Det styrende, det følgende og det vejledende. Vi kan skelne mellem de tre paradigmer ved at se på, hvor initiativet primært ligger. I det styrende paradigme er det den professionelle, der går forrest med initiativer, fordi man her ser det som sin opgave at motivere nogen til noget. I det følgende paradigme er den professionelles opgave derimod at afvente og følge de initiativer, mennesket selv tager. Det vejledende paradigme har et ligeværdigt samarbejde som sit ideal, og i tråd med titlen på Birkmuses bog er grundtanken, at mennesket er motiveret. Det vejledende paradigme det er jo dem, som i den grad er præget af det, som er blevet lidt af en læresætning for mig, at mennesket er motiveret. Og det har jeg brug for at repetere gang på gang. Altså netop i de situationer, hvor jeg kommer til at undervurdere andre menneskers motivation, eller slet ikke har øje for deres motivation, man kun kigger på deres adfærd, at så har jeg brug for hele tiden at få det der mig slet ind, at mennesket er motiveret at vi behøver ikke at motivere nogen til noget, og vi behøver heller ikke at vente særlig længe. De er, de er jo i fuld gang. De lever, og de relaterer sig, og de deltager i meningsfulde aktiviteter. Der er så meget motivation at tage af. Og det giver mig en pejling på som professionel, at det er jo det, jeg skal have et øje for. Jeg skal have et øje for al den motivation, som allerede er til stede. Og så skal jeg jo prøve at se, kunne jeg så undgå at stå i vejen for det? Og kunne jeg måske altså være med til at skabe et større råderum for, at al den motivation rent faktisk kan få lov til at blomstre. At jeg kan være med til at skabe nogle vilkår, sådan at motivationen bare kommer til at leve. For at finde rødderne til det vejledende paradigme, skal vi cirka 100 år tilbage, nærmere bestemt til en telefonrelæfabrik i 1920'ernes USA. Her hyrede man psykologer til at hjælpe med at højne effektiviteten. Vi skal tilbage til 1920'erne endnu en gang. Altså der, der skete bare meget i psykologien i 1920'erne. Og det gjorde der også i forhold til at få kickstartet hele den vejledende tænkning. Det startede egentlig på en, en stor fabrik, en telefonrelæfabrik, hvor ledelsen der øh, synes, at medarbejderne kunne godt være lidt mere effektive, eller for altså meget mere effektive, godt blive altså noget hurtigere til det der lige at forsamle de der ting og sager, så man kunne få solgt noget mere. Øh, så de hyrede en gruppe psykologer til at, øh, at sørge for medarbejdernes effektivitet, at det blev højnet noget så gevaldigt. Og i 1920'erne, der var det jo behaviorisme, der var hot, så det var også sådan, psykologerne meget tænkte. De tænkte, hvilke stimuli skal til, for at de her medarbejdere, de arbejder noget bedre og noget hurtigere og noget hårdere. Og de var relativt konkret tænkende, kan man så sige i dag, her 100 år efter, at de tænkte, at det i hvert fald var vigtigt med, med lyset. At det er vigtigt, hvor meget lys der er i et rum, for den effektivitet, der er rent arbejdsmæssigt. Man tog så skruet op for lyset, og ved hvad? Så steg effektiviteten. Og psykologerne var straks glade og tænkte, sådan der, der, hvor svært kan det være? Så skruede de noget mere op for lyset, og ja, effektiviteten den steg bare endnu mere. Altså det, altså det var jo overhovedet ikke kringlet. Lige indtil, at de kiggede over på kontrolgrupperne og kunne se, at der steg effektiviteten også. Og der havde man ikke rigtig gjort noget ved lyset. Nå, så, så, så tænkte jeg okay, nej, men så prøver vi lige at skrue ned for lyset, fordi så vil effektiviteten jo falde jo. Men det gjorde den ikke. Den steg endnu mere og så var det sådan, så var det måske alligevel lidt mere kompliceret som så. Så de gik så i gang med alle mulige forskellige konstellationer, kunstig lys, dagslys, lysindfald for forskelligt, og de, og de skruede rundt på det her lys og flyttede rundt med folk, og uanset hvad de fandt på, så steg effektiviteten. Irriterende nok også altid i kontrolgrupperne, der steg effektiviteten jo så også. Det var kun lige den dag, hvor man fik skruet så meget ned for lys, at ingen kunne se noget, der faldt effektivt, men ellers så steg den bare. Efter at have undersøgt lysets betydning for arbejdernes effektivitet, gik psykologerne i gang med at justere på andre stimuli. De blev mere og mere forvirret over, hvorfor effektiviteten bare steg og steg, uafhængigt af, hvilke parametre man ændrede på. Så måtte man til sidst have en øh, psykolog øh, fra Australien fløjt til landet for ligesom at finde ud af, altså hvad det er for noget? Altså det er jo fuldstændig umuligt at finde ud af, hvad der er med folk. Altså uanset hvad vi byder dem, så stiger effektiviteten bare. Altså det giver jo ingen mening. Og så kom han jo så flyvende ind og kiggede på det hele og sagde, øh, er der nogen, der har spurgt medarbejderne? Total forvirring. Bare Hvad? Ja, spørg dem. Ah, nå, det synes han så kunne være en god idé. Og det gjorde man så. Man lavede 11.000 interviews, som han så sad og pløjede igennem, for så at lave den temmelig berømte konklusion på det her kæmpe eksperiment. Og det var, at det der jo i virkeligheden er med til at frisætte motivationen og øge effektiviteten, det var, at de her medarbejdere oplevede, at der var nogen, der interesserede sig for dem. Og det er det, der er grundtanken i forhold til, i forhold til det vejledende. Fordi at her, der tænker man, vi, vi behøver egentlig ikke have så travlt med at motivere alle mulige forskellige mennesker rundt, til alle mulige forskellige retninger. Altså fordi de er motiveret. Og hvor de også sådan tænker, vi behøver ikke at sidde der og vente. Altså, de er i gang. Altså, de lever jo. De gør jo alt muligt forskelligt, så kan vi jo bare tage fat i det med det samme, så vi behøver ikke at være så afventende. Vi kan gå direkte i gang med samarbejdet. Og hvor fundamentet for de vejledende metoder, det er en ægte nysgerrighed og interesse, og en evne til at svare andre mennesker, så de rent faktisk føler sig svaret. Ikke bare i ord, det er nok så vigtigt. Men at man rent faktisk ændrer noget i handling, at man ændrer noget i deres livsbetingelser, man ændrer noget i medarbejderes arbejdsvilkår for rent faktisk at prøve at gøre det bedre for dem. Det vejledende paradigmes hovedpointe om, at mennesket er motiveret, har også rødder tilbage i Sovjetunionen. Her fandt psykologen Vygotsky motivation selv under de mest umenneskelige forhold. Og jeg tænker, de fleste her er stødt på god gamle Vygotskem, sovjetisk psykolog, øh, som jo i den grad øh, var genial, og var jo også den, der var med til i den grad at understrege, at mennesket er motiveret. Altså det gad han simpelthen ikke at diskutere, for det kunne han jo se jo. Altså Fordi vi kan nogle gange synes, at vi arbejder under rimelig kummerlige forhold, men altså øh, Vygotsky, altså arbejdet med defekte mennesker under Stalin i Sibirien. Så. Altså, der er rigeligt af motivation at tage af, når mennesket kan blive ved med at være motiveret på trods af alt det, som det rent faktisk bliver budt. Så det var Vygotskis konklusion. Senere så tog den amerikanske psykolog Carl Rogers, så tog han det lige et skridt videre. Fordi at han jo efter at have arbejdet med mennesker med alle mulige forskellige former for, for øh, psykiske lidelser, så kunne han, og efter også have undervist i en del år, så kunne han ligesom konstatere, og det blev hans konklusion, det er, at mennesket er motiveret for at blive mere og mere sig selv. Det var det, han kunne se. Altså det, der, hvor mennesket kommer til at trives, det er der, hvor mennesket lever det, som han kaldte for et konkurrent liv. Der, hvor man lever et liv og har en hverdag, som passer til den, man nu engang er. Og hvor Carl Rogers kunne se, at de mennesker, som mistrives, altså der, hvor depressionerne, hvor stressen, hvor angsten opstår, det er, når man begynder at prøve at vil leve som en anden. At man prøver at vil være en anden. At man er utilfreds med sig selv og synes, at livet skal være på en anden måde, men hvor det bliver inkongruent, hvor det ikke stemmer overens. Så kommer man til at ødelægge sig selv, fordi at hverdagen ikke stemmer overens med det menneske, som man rent faktisk er hvor Dorthe Birkmose er kongruens guldkornet i det vejledende paradigme. Det finder hun hos den amerikanske psykolog Carl Rogers. Carl Rogers sagde til os, at, at det handler om at leve et konkurrent liv. Og så kan jeg jo rigtig godt lide, at han så også sagde direkte til professionelle, at det handler om, at vi skal være konkurrente. Altså hvis vi skal lykkes med at være en hjælp i andre menneskers liv, så er vores udsagn nødt til at stemme overens med vores handlinger. Ellers er vi ikke en hjælp. Altså så, så, bliver vi bliver en belastning for andre mennesker, hvis vi bliver inkongruente. Hvis vi lover noget, som vi rent faktisk ikke kan holde. Hvis vi taler mere positivt om vores indsats, end indsatsen kan bære. Alle de her omskrivninger og forsøg på at få tingene til at lyde godt og brande os selv og tale tingene op. Altså Carl Rogers må rotere i sin grav over al den inkongruens, hvor der bliver, hvor der bliver talt alt for positivt. Hvor han siger, at vi skal, vi skal være ærlige, og, vi, skal, vi skal beskrive den måde, som vi møder andre mennesker på, så ærligt, som vi overhovedet kan, og det tænker jeg egentlig dækker alle paradigmerne, at hvis vi er, hvis vi er styrende og tager kontrol over noget, jamen så skal vi stå ved det. Så skal, vi, så skal vi sige til andre, nu tager jeg kontrollen, det her, det tager jeg styring på, eller jeg vil gerne have dig i den her retning. Fordi så er det kongruent, så jeg er jeg styrende, men jeg siger også, at jeg er styrende. Så pakker jeg det ikke ind i noget. Det samme, når jeg er følgende. Altså, så skal jeg jo også stå ved det og siger, at jeg afventer. Jeg venter og ser, hvad der sker. Altså, det er ikke mig, der tager initiativerne nu. nu jeg tror på, at der er noget at vente på, så derfor så er jeg afventende, så er jeg er følgende. Og hvis man siger det, samtidig med, at man rent faktisk er det, så, så ved folk også, hvad de har at forholde sig til. Men der, hvor det nok i virkeligheden er sværest at være konkurrent, det er i det vejledende. Fordi det, det lyder så godt, at man samarbejder og ser mennesket som ekspert i eget liv, og man snakker empowerment, og man, altså alle de her positive ord ligger jo i det vejledende. Men var Carl Rogers så siger, at man, man må ikke sige noget, medmindre man rent faktisk kan stå inden for det. Konkurrens stiller høje krav om ærlighed og om sammenhæng mellem ord og handling. Når det netop er kongruens, der er guldkornet i det vejledende paradigme, hænger det sammen med, at initiativet her kan komme fra begge parter. Det er i det vejledende paradigme, at vi finder begreber som rehabilitering, recovery og idealet om fælles beslutningstagning. Den argentinske tango bliver i øvrigt ofte brugt som et billede på fælles beslutningstagning, fordi vi her har to aktive parter, hvor begge kan agere og reagere Føre og lade sig føre med. I tangoen er man afhængig af at kunne aflæse og stole på signaler fra sin samarbejdspartner, hvis man vil undgå at stå i vejen for hinanden eller træde hinanden over tagerne. Det gælder også i den professionelle hjælpekunst, hvor det kipper over i forrådelse, når den professionelles kommunikation bliver uærlig og inkongruent. Det giftige ved den tvetydige kommunikation er at det er en forrådelse, som det kan være svært at få øje på. Der, hvor de vejledende metoder kipper over i forrådelsen, det er, når det bliver uærligt. Altså, det er, når det bliver inkonkurrent. Det er, når vi begynder at have gang i en dobbeltbejen kommunikation, hvor vi siger noget, som lyder hjælpsomt, som lyder venligt, som lyder imødekommende, men hvor alle andre kan mærke, at det er det ikke det er styrende, det er manipulerende, det er med nogle helt andre dagsordner end det, vi rent faktisk siger. Så det er sådan helt særligt for, det, for de vejledende metoder, at de kigger over i det inkongruente, i det, i det uærlige. Og i virkeligheden kan det være den forrådelse, der er allersværest at få øje på, fordi man længe kan blive forledt og forført af, at det lyder rigtigt, og det lyder venligt, og det lyder hjælpsomt. Og så kan man længe gå med sådan en, en mærkelig mavefornemmelse af, men der er et eller andet, som ikke stemmer overens. Og hvor man længe kan tro, om det er nok også bare mig Jeg er overreagerende, eller det er måske også mig, der fejltolker eller noget. Fordi det lyder jo rigtigt. Det lyder jo venligt. Det lyder jo imødekommende. Og det må der jo også være. De må jo mene det. Og så kan det gå lang tid, inden man finder ud af, nej, altså, det er uærligt det er ikke, det er ikke som de siger, det er ikke som det blev lovet. Men der kan man sige, at ved det styrende eller ved det følgende er langt lettere at gennemskue, især ved det styrende. Fordi når det styrende kipper over i forrådelse, så er det med straf, det er med skæld ud, det er med mistro, det er med negative ordvalg. Altså det er, det er den rene vare. Det er forrådelse, så det er til at få øje på. Ved det følgende, der kipper det over i den passive resignation og i, at sådan er vilkårene, og det er du ikke noget at gøre noget ved, og vi kan jo ikke ændre på noget, og det er jo dit eget valg. altså, der kan man også næsten høre, at det, det, er jo forkert. Det er jo en ansvarsfrelæggelse for nogen, som faktisk har ansvar. Så jeg tænker, at de former for forrådelse, både ved det styrende og ved det følgende, det er dem, vi gennemskuer. Men ved det vejledende, der skal man altså være skarp, og man, og man, skal tage sig selv og sine egne mavefornemmelser meget alvorligt i, at det føles ikke rart. Det er forkert. Der er noget på færre. Der er noget, som ikke bliver sagt, eller der er noget, som lyder bedre, end det rent faktisk er. Du har lyttet til Rosa-podcasten hjælpekunst i det vejledende paradigme. Tak fordi du lyttede med.